anden arm, når det er, du går ned. Jeg har taget billeder af det. Det var teori, og noget andet var praksis. Jeg har alle sammen skud nu. Ringtikon. Så er det. Ja, den sidste rundes kritik, der har vi taget til os i dommerpartiet. Den truer! Hvordan kommer man op til det? Nå. Og her er det spændende. Man kan godt sige, at der er noget, han brænder, den der. Hvad var det? Jamen, der er rykket på stenen. Jeg tror, at det andet holder snydt. Der er rykket på stenen. Den har fået en helt anden balance. Ja, den kørte lige ud. Så det var slet ikke, som du regnede med? Jamen, der er snyd med. Altså, det er helt sikkert. Det er jeg helt sikker på. Der er modvind. Arbejdsskadestyrelsen i dag ikke. Jeg siger... Fuld mand nu. Timo siger til højre. Der skal bare gå. Tror jeg, ja. Lidt mere måske. Var det 4 plus 4? Ej, det var ærgerligt at brænde lige der. Ja, det er jeg glad for. Det er jeg ikke. Ja. Vi skal sætte sig på selvtillid. Hvordan vil I komme igennem? Ja, så vi skal have justeret lidt hjul, tror jeg. Jeg ved det ikke. Faret banen måske. Og så skal vi vinde til Alexa. Og så vil vi godt se dagens vinder, Team Hot Gun! Tak. I kom i hus. Hvad var det, der gjorde, at det ligesom skiftede for? Jamen, det skiftede for, siger du. Det forstår jeg ikke. Vi havde kursen hele tiden for holdet, og var helt sikre på, et tidspunkt. Det er en del af strategien. Inden man går ud til sådan en kamp her, har man jo altid haft mange timer i øvning, og ja, så det er en del af strategien. Hele tiden tror, at de andre de ligger forrest, og så lige til sidst, du ved, komme med guldet. Vi lavede en frans. Nu kommer den første præmie. Vi klapper. Den her, den giver retten til at skabe den næste fredagsbar. Det her spil er jo et prototyp. Så retten til at videreudvikle musicalborgen er herved overgivet.
Endelig vinder man noget, så skal jeg så ikke sidde og arbejde.